Lad os slagte en arena fyldt med battle droids eller sådan noget. Hej og velkommen tilbage til noget mere Disney Infinity 3.0, hvor jeg spiller Star Wars playsettet. Jeg kan ikke lige sætte op, fordi det er på min plade her. Men vi spiller det Star Wars playset, som kommer med i starterpack til Disney Infinity 3.0. Hvis I ikke har kigget med før, så er det okay. Men I skal bare lige vide, at jeg kigger ikke på figurerne i den her video. Det har jeg gjort i en tidligere video, hvor jeg så på 19 af de nye Disney Infinity 3.0 figurer. Så det kan I finde på kanalen. Der er faktisk, jeg linker til det i den første af denne her lille serie i hvert fald. Så ja, hvis der er chok, så kan I kigge der. Og som altid, husk at give videoen en like, hvis I kan lide det her, og hvis I vil støtte os. Det hjælper vanvittigt meget. Og det gør, at vi næsten er over de 30.000 abonnenter nu, så det er kæmpe tak til alle sammen. Wow, de var lige bag mig. Lad os lige zoomere nogle af dem her opad. Fuck, sådan der. Jeg kan godt lide kampdelen. Det er meget mere rigtigt, det her. Altså en ikke rigtig kamp. Det her, det føles sådan i virkeligheden, at du slås en nysvær. Men det er mere, kampdelen er meget bedre end i de tidligere Disney Infinity spil. Fordi det er lidt det, der manglede. Normalt så synes jeg bare, det var sådan et hook, og så er det. Det her, det er faktisk et kampsystem. Det er et rigtigt kampsystem, som i andre spil. Så det er rigtig, rigtig cool. Og så er der jo alt det her med, at man kan level hver karakter op, og så videre. Skal vi ikke skifte til Obi-Wan? Det synes jeg, vi skal gøre. Lad os lige spille noget Obi-Wan. Jeg ved ikke, hvor mange der fungerer i det her. Vi kaster direkte ind i det, mand. Selvom jeg godt kan lide hende der Ahsoka, så er det stadig uden for min. Jeg har ikke set særlig meget Clone Wars. Det er sjovt. Jeg så faktisk det eneste sådan Clone Wars, jeg sådan har set. Det var filmen, der var. Der var sådan en Clone Wars tegnet film. Altså ikke computeranimation. Som jeg tror var sådan nogle webisodes og sådan noget, så senere blev samlet på DVD. Den har jeg set, og den var super cool. Den kunne jeg faktisk rigtig godt lide. Den er svær at finde nu, fordi den bare hed, jeg tror den hed Star Wars Clone Wars. Sådan der, Mission Complete, og jeg stiller level. Jeg tror faktisk bare den hed. Der må I lige hjælpe mig, hed den noget andet end bare Star Wars Clone Wars? Fordi det var sådan starten, og så var den sådan en stor succes, og så lavede de om til sådan en lang animeret serie på adskillige sæsoner. Hvad skete der? Okay, så det er sådan en lille fint hollow map. Cool by me. Fedt. Jeg ser i to levels. Nu kan jeg godt lide level om. Lad os se. Save. Det må du gerne. Nej, okay. Så er markedet heller ikke save. Lad os se her. Nå, her. Force abilities. Hvad har vi her? Vi har special move meter. Nej. Perplexed. Melee. Sådan der. While there. Nå, jeg har også nogle power discs. Skal jeg bruge dem? Nå. Delay the second tap of to begin a powerful block breaking combo. Der. Okay, det gør vi. Lad os prøve det. Har jeg ikke to? Lad os prøve det. Nå, damage increase. Jeg køber den her først. Force abilities. Force confusion. Og jeg har slet ikke købt de her basic skills. Det skal jeg måske lige gøre. Health boost. Nu kan jeg købe flere. Jeg havde også kun to point. Godmorgen, Thomas. Sådan der. Hvor skal vi hen? Ud her? Jeg fulgte ikke med. Okay? Jeg fulgte ikke med. Jeg tror, vi skal ud bare. R1. Hov! Det er bare forskudselen, eller? Hvad er forskellen? Nej, det finder jeg ikke. Nå, okay, fedt. Thank you. Hvor er det en, der hjalp mig der? Ja, men sidste gang der bad jeg om, hov, der har han der. Ja. Sidste gang bad jeg om at høre jeres favorit Disney film. Og hvor jeg fortalte at mine var, det kan ikke gå tilbage og se, hvis det er. Det er afsnit 2. Okay, så vi skal videre. I get it. Men den her gang vil jeg gerne spørge, hvad er jeres favorit Star Wars film? Eller nej. Det er næsten kedeligt, synes jeg, fordi hvad er jeres favorit fra Star Wars ting? Det vil sige, det kan både være film, men det kan også være for eksempel, hvis I virkelig godt kan lide Clone Wars, eller hvis I virkelig godt kan lide det der Star Wars Rebels. Så skriv det. Skriv det i kommentarerne. Jeg har ikke set Star Wars Rebels. Jeg har 1, 2, 3, 4 af figurerne. Dem kan jeg vel ikke bruge mere, kan jeg? Det tror jeg ikke, jeg kan. De har en anden grund, kan jeg se. Så nej, det kan jeg.
Darth Maul. Collect each one to invite the pictured character to join this adventure. Hvad? Vent. Star Wars Champion Coins. Kan jeg spille som Darth Maul nu? Nej vel. Nej. Jeg forstår det ikke. Jeg vil ikke gerne spille som Darth Maul. Måske det er bare playsetet. Det er nok bare playsetet. Vel. Jeg håber, han kommer som figur forresten. Fordi han er jo sådan ret ikonisk ting. Han er det 100% det bedste for episode 1. Altså, without a doubt. Jeg kan godt lide Obi-Wan. Han er ikke så hurtig som Ahsoka, men han står hårdere. Det er lidt mere min måde at spille på. Tog jeg tid på det her? Selvfølgelig gør jeg ikke det. Ja, jo, det gør jeg. Nu kan jeg også lige prøve det her. Det fungerer også til at fuck det op for dem. 2, 3, 4. Men hvad var det, jeg kunne her? Eller var det sådan her? 1. Jeg troede egentlig, jeg havde et angreb, der kunne fikse det der. Sådan. Men det havde jeg måske ikke, okay. Nå nej, det var den udvidede. Sorry, det var min fejl. Det var det, jeg kiggede på, jeg gerne ville have haft, hvis ikke jeg havde forstået de her skills forkert. Shunk! Oh nice! Jeg kan lige noget vaklede. Lille smule sådan. Før den døde. Gik i stykker, hvad man siger. Haps. Der var en lille mærkelig ting der. Som jeg prøver at dræbe. Kan jeg komme herover? Eller er det bare sådan, nej, det er ikke noget henne. Cool. Nej, vi skal videre til der. De her store røde knapper kan jeg ikke. Så film her, nej. Det er æder med mig en praktisk knap at have. Bare sådan en stor en, der bare hæver sådan. Hvad laver du derovre? Hvad? Skal vi en anden vej nu? Åh, okay. Defend. Åh, okay. Cool. Nej, vi skal forsvare ham her. Jeg ved ikke, hvor langt den her serien bliver. Jeg har fornemmelsen, at jeg godt kunne finde på at lave et afsnit mere i hvert fald. Det her, det er sjovt. Altså, det er sådan, det er ikke svært, vil jeg gerne lige sige, overhovedet endnu. Det skulle blive lidt sværere, har jeg hørt. Eller i hvert fald, åh. Se, jeg kan godt lige bare kaste dem ud over siden. Jeg håber, jeg også får pointene, gør jeg det? Eller er det måske en minus ved det? Åh, små venner dog, I er så færdige, helt åndssvagt. Nej, men ja, det er børnevenligt, men det er sjovt gameplay. Det fungerer. Det er godt. Det er godt, at det faktisk er... Hvad er det her? Hov. Oh, de ser ikke rar ud. Er det bare de normale? Jeg har ikke set de her ski før, synes jeg. Eller er det sådan nogle super... Hvad hedder de? De der... Og de ser lidt mere buff ud. Ej, det er måske bare de normale. Jeg ved det ikke. Hvad er det her? Combat tutorial? Nej, men jeg vil gerne bruge de her fucking coins. Nej, det er lige meget. Kom nu, recover. Nå, det var det, jeg skulle have upgradet. Godmorgen, Thomas. Døde du? Nope. Det gjorde du ikke. Op i luften. Sådan der. Jeg tror, det er tricket at bruge mod dem her. Op. Jonglere. Og så kast dem ud over kanten. Se, det er det. Det. At man kan kombinere angreb, det fungerer meget bedre. Det er meget sådan sjovere, at man faktisk kan... Halløj. Tak. There you go. Ja, åbn døren for mig, Mr. Jekyll. Men ja, jeg håber... nu kommer vi fra det. Men jeg håber, at I vil skrive jeres favorit Star Wars ting. Det skal være serie eller film. Ikke spil. Det vil jeg spørge om næste afsnit, tænker jeg. Lad os se, fordi der kommer næste afsnit, det tror jeg. Success, the door is open. Ja, men lad os gå ind. I think I can handle that. Herb-dab-dab-dab-dab-dab. Og så Obi. Skal vi prøve at skifte til Anakin? Enter. Nå, nej, jeg skal lige load først. Skift til Anakin igen. Se, hvordan hans angreb er. Nu har vi spillet ham kun kort, jo. Nå ja, forresten. Jeg gætter på, at jeg regner med, at det her kom ud før. For jer, der venter på Loot Crate, den er simpelthen... Jeg ved ikke, om den er blevet væk eller hvad. Lad os skifte til Anakin. Men jeg har fået tilsendt en ny, simpelthen. Fordi den dukkede ikke op. Så ja... Nå, det er Force Pull, det der. Okay, whoops, det giver mening. Nej. Så jeg får tilsendt en ny loot crate. Altså, det vil sige en replacement. Så det kan være, at der kommer næsten to loot crates på samme tid, vel? Det er noget ged. Det er virkelig noget ged, synes jeg, at de har gjort det på den måde. Eller at der er sket den fejl, at den er blevet væk. Men det er sikkert ikke deres skyld. Selvom jeg har hørt mange andre have samme problem. Jeg forstår det ikke rigtigt.
Jeg ved i hvert fald sådan, Mikael for eksempel, han først modtaget sin også sådan herinde i de her dage. Og det var der, hvor man bare skulle mashe. Thank you. Fuck. Så ja, det er på vej, vel. Altså, det, jeg glæder mig meget, fordi jeg hørte, det skulle være en god en, men ja. Nå, det her det er i hvert fald episode 2, det er helt sikkert. Og der er noget hemmeligt der. Altså, det, hvis det er sådan noget, man lærer med sådan nogle spil her. Hvis man bliver vist i en retning, det første jeg gør altid, gå den anden retning. Det er bare... Det er sådan noget, hvor man kan løbe mod alligevel, imens. Sådan her. Så man kan bare sådan, på den måde, så behøver du overhovedet ikke time det. Så er det meget nemt, vil jeg sige. Okay. Så Ahsoka, hun har sin måde at slås på. Hun er den, okay, Ahsoka, hun er den hurtige til angreb. Obi-Wan er den langsom, og Anakin, han er sådan midt imellem. Det er sådan en forklaring på det. Wow, det er virkelig, han kan virkelig bruge The Force til at skrue på en ting her, hva'? Hold da op. Hvad er det her? Er det XP det her? Ja, det er. Der skal jeg nok ikke prøve at løbe ind der. Nå, det er heroppe. Okay. Og hende der Ahsoka, hun fløj afsted i det her tilfælde. Og kejlede hun bare afsted. Han åbnede bare et kæmpe skab der, sådan set. Hey. Stop. Sådan der. Ja, jeg håber I kan se, at det her fungerer bedre end... Kom her. Watch your step. Fedt. Hvorhen? Der. Er det ikke dem, som Amidala, hun løb igennem? Husker jeg som om. Så tager vi lige fra siden her, tror jeg. Helt normalt fabrik, det her. Og vi har bare sådan en kæmpe kødhakker, sådan set. Ups, nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke falder ud over kanten. Nå, den stod bare op i lang tid, den der. Bare sådan, Jeg er der næsten. Jeg ved ikke, om det er lyden af en battle droid. Det er det nok ikke. Det er nok mere det der Roger. Den værste sådan imitation af en battle droid. Jeg har haft en lang dag på arbejde, okay? Så jeg har travlt og alle mulige ting at lave. Jeg tror, jeg steg i level. Enten det eller steg en af battle droids i level. Det kunne faktisk være sjovt. Bare sådan, hvad? Om den har slået dig nok gange til, at den er steg i level. Kom her. Med de skjold, dude. Og du er Dungeon Rings. Nej, den er ikke. Den er ikke Dungeon Rings. Ja, det er ikke der mere. Whoops. Skal vi lige se, om vi kan forhøje mit angreb lige hurtigt. Skill tree. Jeg vil have kraftigere angreb. Kraftigere. Det gør jeg her. Thank you. Sådan der. Lad os lige se, om det gør noget forskel. Kan vi ikke mærke det. Og hvis det ikke igen. Eller nej, det gør vi ikke. Ej, vi købte det bare. Hvad er det her? Hvor er du henne? Nå, der. Kan jeg vide, om der er et eller andet specielt heroppe? Jeg tror, at jeg løb alt for tidligt der. Det ville jeg... Ups. Og der er i hvert fald ikke så meget straf på det her. Det er altså noget. Fordi, altså, platformdelen er okay. Men ikke... Fantastisk. Men det fungerer stadig bedre end de sidste. Sådan der, og du ryger en tur. Nej. At det her, det var... Hvad var skub? Har jeg ikke skubbet med ham mere? Det har jeg måske ikke. Endnu. Nå, lad os åbne den her igen. Fedt. Skal vi komme derop? Ved du hvad? Husk, skriv... Det bliver næste afsnit. Næste afsnit kravler vi op her og ser, om vi kan måske kæmpe mod General Grievous. Jeg håber, man kommer til at spille mod ham i den her. Og så husk, skriv ned i kommentarerne, hvad er jeres favorit. Skal vi sige film eller serie med Star Wars app? Skriv det nede i kommentarerne. Og så følg med i næste afsnit, der giver endnu spørgsmål. Og giv selvfølgelig videoen en like, hvis I kan lide det her. Og hvis I vil støtte os, selvfølgelig. Vi ses! Ej!